Det er de farligste, tror jeg. Ja, det ved jeg ikke. Skal jeg køre den hen mod den stille og roligt? Ja. Nej, det er en authentic Canadian experience, det her, mand. Er du færdig? Så, det er så stor er den heller ikke, hva'? Wow. Så smutter der igen. Smutter den? Nej. Ej, den er flot. Ja. Det er Jonas Kirkegaard med en bjørn. På tryg afstand. Skal vi gå ud? Den er ikke... Skal vi gå ud, Jonas? Den er mindre 80, end jeg havde forestillet mig. Ja. Bare vent, Den du. sidder og spiser mælkebøtter. Den spiser alt muligt. Den er dårligt nok kødet med den der. Ja, altså. Bare vent, du. Når den får smag for sådan en københavnersnude. Lidt et antiklimaks, vil jeg sige. Ja. Ej, jeg vil... Ej, det er flot. Den er vant til turister, den der. Ja, det er den. Den gider ikke engang eyeballers, du. Nej. Ja, den er godt nok virkelig vant til mennesker. Hold da op, den er tæt på.